Og så venner, i dag spiller vi Marine i AVP, som står for Alien vs Predator. Og ja, det er så Andrew, som snakker her for Jeps, og så er det min lillebror Andreas, som spiller lige her. Ja, men vi spiller Infestation lige nu, som hvilket går ud på, at I er 4 Marines, som er soldater, til og så er der en, der bliver alien. Og så hvis en alien dræber en af os, så bliver det fordoblet. Så vi skal bare håbe på, at vi overlever i den her guds lange krig. Men ja, men nu får I lige se her, hvordan det går ud på. Så I den alien? Det er sådan, det ser ud. Det er lidt spooky nogle gange. Se, nu kan man høre radar. Holy shit, man! Hold kæft, det var tæt på, det var bare lige sige. Nogle gange er det lidt spooky, når man går alene, for eksempel. Ja. Det er faktisk lidt spooky, når man går alene. Og vi er så den sidste tilbage, som jeg sagde. Det bliver meget svært nu, fordi nu er der 3 aliens og 1 soldat, som er os. Og det går så bagfra. Jeps, og nu er spillet slut, for nu er alle sammen døde. Og ja, det var så den her lektion i AVP Infestation. Vi skal lige se, hvem der var. Hvem var den sidste? Nej, det var ikke os. Men alligevel, vi ses næste gang. Hej.